Jo, jeg skal... Det siger bare sådan en summende lyd, bare sådan... Fuck, er det ikke mega meget indzoomet, eller hvad man kalder det? Det er ikke. Fuck, det er mega tæt på i forhold til... Du behøver sikkert filme lige. Jeg ved godt, du har 200 kroner her. En frisk! Eller jo, det er jeg, men det er lidt nødvendigt stadig. Hvor skal vi da ned 3 gange i løbet af den tid, det er? Man skal ikke. Men mor, hun er bare sindssyg at gøre det. Jeg tænker på, når vi står når vi står noget nyt i det, så det er ikke noget, der gør det hele. Jo, det tænker jeg også. Men mindre man får lyst til det, og det tror jeg ikke, vi gør. Det kan man godt, ja. Det bliver bedre, og det kroppen bliver bedre. Der skal vi ud og i. Det bliver koldt. Mine tæer, de er mega kolde. Elde gider ikke. Ishammerne koldt. Skal vi bare gå i? Ja. Jeg tør ikke. Hvordan? Jeg tør altså ikke at gå i. Ja. Jeg tør ikke at gå i. Skal man bare kom nu. Ja. Ja, hvor er du sej. Ja, helt vildt sej. Ja. Jeg fryser mega meget. Ja. Okay, jeg skal bare i nu, så op. Okay. Jesus Christ, det er koldt. Okay, godt. Pas på ryggen dernede. Så særligt. Ja, det kan du godt. Jeg forstår slet ikke, hvorfor du vil have den der trøje på. For godt. Vi gør op nu, Okay, jeg er op. Tvinger du? Hallo. Så meget, I kommer. Hallo, prøv lige vent på mig også. Hallo. Der er ikke 7 grader frost eller sådan noget der. Jo, det tror jeg. Okay, så du skal filme det så? Nej, det ved jeg ikke, jeg skal. Nej, det er stadig bedre. Gør den ikke? Gør den. Den lyser vel der, men jeg ved ikke, om det fik en film. Nej.